Hej, jeg hedder Elisabeth Livelsen, og jeg kommer fra Grønland. Jeg er opvokset i Abilatok, som er i Sydgrønland, og jeg er 30 år, 31 til næste måned. Jeg har ellers studeret mig på universitetet her i Grønland, men jeg har altid følt mig, at der mangler noget, som vil interessere mig fuldstændig. Så holdt jeg pause og ender med at arbejde i Inuit, som er ungdomsklub i nu. Der fandt jeg ud af, at jeg interesserer mig i at filme og editere. Derefter fandt jeg uddannelsen film- og tv-produktionstekniker. Jeg vil i fremtiden arbejde med et job, som interesserer mig og bygger mig videre med mit mål, eller hvad det nu er. Så jeg håber virkelig meget på, at I vil tage imod min ansøgning, og jeg glæder mig til at høre fra jer. Hej.